Velkommen til historiefremlæggelsen, som er lavet af Anders, Peter og David. I dag vil vi fokusere på imperialismen og 1. verdenskrig og sammenhængen mellem disse. Imperialismen startede i ca. 1850 og foregik frem til 1. verdenskrigs start i 1914. Imperialisme betegner en periode med intens magtbeherskelse, undertrykkelse og udnyttelse af de svagere, både militært, politisk og økonomisk. Det gik især ud over Afrika. Verden var således opdelt i 1914, at 4/5 af verden var under europæisk flag, hvor 1/5 af verden var under Storbritanniens flag. Når vi nu har fået slået fast, hvad imperialismen var, og hvornår det fandt sted, kan vi prøve at kigge på nogle af årsagerne til 1. verdenskrigs udbrud. Der findes mange forskellige årsager, men en af de centrale årsager var imperialismen. Kampen om kolonierne. Imperialismen medvirkede til, at nye centralmagter fremkom, hvilket gjorde magtbalancen blev forskudt. Man opbyggede således alliancer. Ententen blev samlet og var bestående af Rusland, Frankrig og England. Ligeledes blev alliancen dannet og var bestående af Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien. De forskellige lande udviklede en udenrigspolitik, som gik ud på at ekspandere og kolonisere nye områder. At overtage magten af naturressourcerne, så ens eget land fik mulighed for at industrialisere sig. England koloniserede andre lande for at udbrede den engelsktalende race, da de mente, at det var den bedste race i verden. Nu vil vi sætte fokus på vores første kilde, som stammer fra bogen Imperialisme og 1. verdenskrig 1870-1918. Det er et citerende synspunkt fra Cecil Rhodes' bog Drafts of Ideas, og stammer fra 1870. Cecil Rhodes var en fremtrædende person i Storbritanniens erobring af kolonier. Cecil Rhodes befandt sig i Sydafrika, da han skrev bogen. Og et uddrag af starten af citatet: Jeg påstår, at vi er det bedste folk i verden, og jo større en del af verden vi behersker og bebor, jo bedre er det for menneskeheden. Herefter vil vi kigge lidt mere kildekritisk på det. Afsenderen er Cecil Rhodes og modtageren af det engelske folk. Det er en offentlig kilde, da meningen med bogen var, at den skulle udgives. Kilden er meget subjektiv, måske mere et udtryk for Cecil Rhodes' mening om den engelsktalende race, end den generelle britiske mening om samme sag. Kilden fremstår ikke særligt troværdig, da det er mere udtryk for en enkelt mands holdninger, end den generelle britiske holdning til samme sag. Derfor bør der tages forbehold her. Ikke alle englændere var tilhængere af den engelske tilgang til imperialismen, og kritikerne mente, at den var barbarisk. Nu vil vi så sætte fokus på vores kilde nummer 2. Kilde 2 stammer ligeledes fra bogen Imperialisme og 1. verdenskrig 1870-1918. Følgende er et citerende synspunkt fra Wilfred Blunts dagbog, som blev skrevet i år 1900, dog først udgivet i 1919. Wilfred Blunt var en engelsk diplomat og digter. Følgende er et uddrag af starten af hans dagbog, og jeg citerer: Det gamle århundrede er lige ved at rende ud, og efterlader verden i en forfærdelig tilstand, og det britiske imperium spiller her djævelens rolle på en måde, som intet imperium før har gjort det i så stor en målestok. Endnu en gang vil vi prøve at forholde os materielle-kritiske til kilden. Afsenderen er Wilfred Blunt, og modtageren er ingen. Det er en konfidentiel kilde, da det er en dagbog, som ikke har været til hensigt, at andre skulle læse. Kilden fremstår meget subjektiv, og måske mere et udtryk for en lille gruppe kritikers mening om den britiske måde at drive imperialismen på, end den generelle britiske befolknings mening. Kilden fremstår dog troværdig nok, at Wilfred har skrevet hans notater i hans dagbog for egen skyld, og ikke fordi, at det var meningen, at andre skulle læse det. Der skal dog tages forbehold for, at kilden er meget subjektiv, og det er ikke udtryk for en generel mening eller holdning. Afslutningsvis skal det siges, at kilderne er hentet fra bogen Imperialismen og 1. verdenskrig 1870-1918, og det er belyste kilder ved Johan Bendtner og Hans Kurt Gerre.
Som det sidste vil vi kort konkludere på, om krigen var uundgåelig, og hvilken rolle imperialismen spillede her. Imperialismen var en af de klare årsager til krigens udbrud, men ligeledes var mange andre årsager, såsom skuddet i Sarajevo, årsager til, at krigen udbrød. Det er vores klare holdning og mening, at krigen var uundgåelig. Der var så mange spændinger i Europa, at det ikke kunne være undgået. Imperialismen var en af de klare årsager til krigens udbrud. Dog var det bare en af mange. For eksempel skuddet i Sarajevo, oprustning osv. Der var mange årsager til krigens udbrud. Og det er vores klare holdning og mening, at krigen ikke kunne være undgået. Mest på grund af de mange spændinger, som fandt sted i Europa i perioden. Yeah.